Mit navn det er Torben. Jeg er indehaver af Surf ApS, som jeg har sammen med min forretningspartner Mikkel. Vi har i alt 9 webshops fordelt ud over Danmark, Tyskland, Sverige og England. Samt så har vi også en fysisk butik her i Danmark. Hos Surf der handler vi med catchersport, tennis, badminton, squash og paddle. Ambitionen med vores virksomhed det er, at vi inden for en årrække vil være Europas førende. Vi kiggede efter en intelligent måde at håndtere vores pakker på. I den proces der stødte vi ind i Shipmondo, som virkede som et supermatch med os. Det, der var vigtigt for os, når vi ledte efter en logistikpartner, det var, at vi kunne få alle 9 webshops ind i samme administration, og den opgave har Shipmondo kunnet løfte for os. Jeg tør slet ikke tænke på, hvor meget tid vi egentlig har brugt, inden vi havde Shipmondo, men det har været en kæmpe besparelse for netop vores virksomhed. Jeg hedder Rikke. Jeg arbejder her på lageret i Surf. Vi bruger Shipmondo til håndtering af fragt og ordre. Plugsedlerne bliver printet automatisk ud, og så tager vi vores plugsedler og går rundt og finder varerne. Så scanner vi de her plugsedler, og så bliver der printet en følgeseddel og en pakkelabel ud. Samtidig med at vi scanner plugsedlen, så bliver der automatisk trukket penge, og der bliver sendt en e-mail ud til kunden med tracking-informationer. Når vi har scannet plugsedlen, så lægger vi varen ned i en kasse sammen med en følgeseddel, og så kommer pakkelabelen ovenpå, og så sender vi den afsted. Det var en vild oplevelse at stå foran 5 glupske løver, der alle sammen spurgte ind til ens virksomhed, og man skulle bare kunne sine numre og sine tal fuldstændig udenad. Det er jo klart, når man bliver eksponeret på den måde, så sker der et løft i omsætningen, og det har vi klart kunnet mærke. Næste skridt for Surf, det er, at vi skal have vores løver aktiveret, og de skal hjælpe os med at blive endnu skarpere og endnu stærkere. Så skal vi videre ud i Europa, og den rejse skal Shipmondo naturligvis være med på.